Vi skriver den 16. oktober 2011, og vi er tilbage med inspektion af udløb og havledninger for Odder spildevand. Vi starter eftersynet ved Saxil Havledning. Det er en Ø500, der munder ud i 3 udløb, ca. 700 meter fra land. Allerførst der viser vi lige lidt grafik, og det er fordi, at den her gang der var jeg så heldig at få vores store inspektionsskib med rundt på vores inspektionstogt, og den er spækket med elektronisk udstyr, og derfor så benyttede vi lejligheden til at lave en multibeam survey over selve udløbet og havbunden lige omkring udløbet. Og det er faktisk en meget dyr undersøgelse. Det er noget, som vi normalt bruger til at lave survey af vores kabeltracéer, når vi udlægger søkabler og rørledninger. Men da vi alligevel havde instrumenterne og fartøjet og besætningen med, så får jeg den her gang den her multibeam survey helt uden beregning. Dykkeren han kommer nu ned til selve udløbet. Han starter ved det inderste af udløbet. Vi kan se, når vi kigger ned i vandet, så er der ikke så meget sigt, og det er svært egentlig at danse et overblik over hele udløbsarrangementet. Vi kan godt se, at der er noget blødt ud til højre i billedet, og så har vi så stenen her lige i midten af billedet. Dykkeren han starter lige uden for udløbet. Vi ser først, at bunden herude der består af sådan noget sandblandet dynd. Den har faktisk en fin, sund og lys farve, og der er masser af liv i form af småfisk og forskellige bunddyr. Så lige det var en ermitkrabs. Her har vi så en lille strandkrabbe. Dykkeren han kommer nærmere udløbet. Nu har han så kommet hen til det inderste af de 3 udløb. Allerede med det samme, der får vi et fint kig på spildevandet. Vi kan se, at det er gennemsigtigt og uden synlige partikler. Der er mange partikler, men det er altså alger, som er i vandet. Det er ikke partikler, som kommer fra spildevandet. Det er årstidens alger, og så ser vi allerede fra april-maj måned, får vi den her alge og blomstring, og den fortsætter helt hen til november og næsten december måned. Så begynder de at dø, og så forsvinder de. Og så har vi som regel meget klar vand i vintermånederne, men der kommer en god storm, der rusker op i det hele. Spildevand det har en lidt anden konsistens, når vi kigger på det, og det er naturligvis fordi det er ferskvand, som bliver lukket ud i saltvand, og det har så en anden, eller lyset har en anden brydning i det her ferskvand, end det har i saltvandet. Men i hvert fald så får vi et fint kig på spildevandet. Vi kan også se, at udløbsbygværket, det er utroligt flot begroet, og svømme ud på bunden ved siden af, og så komme hen til udløbet, det er næsten som at gå fra en ørken og så hen over en oase. Ikke fordi, at bunden den er død ude ved siden af, men herinde på udløbet, der har vi et hårdt underlag i form af de her sten og store betonplader, og det har både bunddyr og tangarter simpelthen fået rodfæste, og det er i dag et godt gemmested for masser af småfisk. Vi ser, der er hundredvis af havkarusser og hundestejler og andre fisk, der gemmer sig ind imellem tangplanterne. Udover at spildevand det så ud til at være godt renset, så skal vi også nævne, at vi fandt ikke nogen aflejringer fra udløbet, hverken i form af sedimenter eller andre toiletrester fra udløbet eller ude på bunden omkring udløbet. Det er en af de allerførste gange, vi laver vores optagelser i HD, og det har stillet lidt større krav end normalt, både til optagelse, men også til redigering. Og derfor så beklager vi meget, at rapporten er blevet lidt forsinket i den her lejlighed, men vi håber så, at I alligevel er tilfredse, når I ser billederne her fra Saxil. Inden vi gik i gang med vores eftersyn, der blev vi spurgt af vores spildevand, hvordan bunden så ud omkring udløbet. Nu er det sådan, at vi har været med til at bygge det her udløb om for nogle år siden, og det er egentlig ret sjovt at se den her kolossale forandring, der er sket af udløbet fra at bare være rå sten og rå beton, og så faktisk allerede få år efter, der ser vi, at det hele det er begroet af både bunddyr og tangarter. Vi ser, at der både er søanemoner, der er sønelliker, vi har muslinger, vi har søstjerner, og vi har de her store, flotte tangplanter. Hovedsageligt så ser vi sukkertang, som det er de allerstørste af tangplanterne, der vokser oven på udløbet. Her var dykkeren han er ved det inderste udløb. Men som sagt, ude på bunden ved siden af, der har vi først en lavning lige ved siden af udløbet. Man kan godt tro, at det sådan var et skurhul fra strøm og så videre, men det er det altså ikke. Det er den oprindelige ledningsgrav, man kan se, som stadigvæk står ved siden af udløbet, der fremgår meget tydeligt. Så når vi ser vores billeder, hvor vi kan se så langt igen, så ser det ud som om, at udløbet det rager meget højt op i forhold til den omgivende havbund. Det er ikke tilfældet.
Det er fordi, først har vi toppen af udløbet, og så kan vi gå ned i bunden af ledningsgraven, og så lidt længere uden få meter derfra, der kommer vi så op på den oprindelige havbund, og den er faktisk i niveau med toppen af udløbet. Det vil han svømme hernede i bunden af ledningsgraven. Vi undersøgte også ledningslinjen hele vejen ind til land, og der kunne vi også konstatere, at ledningen faktisk er tildækket og lå godt beskyttet hele vejen fra udløbet og helt ind til land. Vi slutter af med forskellige nærbilleder af de her flotte bunddyr og tangarter, som er ved udløbet, og dermed så er det bare at sige tak for nu. Eftersynet det var igen i år udført af Dennis Andersen fra JD Contractor.